Altså modellen går ud på, at vi sammen med BAF Kredit har ansat en social mentor på fuld tid, som har været placeret ude hos BAF Kredit. Det vil sige, at han har skulle tage sig af de borgere, vi har henvist, og kun dem. Men hvor BAF har ansat ham, reelt ansat ham, så har vi finansieret hans løn som mentor. Og hvad har I fået ud af den her model? Jamen, vi har jo fået det ud af det, at vi har arbejdet med en anden model, end vi normalt plejer at bruge til den her målgruppe, som er typisk af folk i ressourceforløb. Vi havde behov for nogle tilbud, som ikke kun handlede om afklaring, men også om at udvikle borgernes arbejdsevne. Og i kraft af, at de har været ude i reelle jobs, altså reelle stillingsfunktioner, med en mentor meget tæt på, har gjort, at vi har fået en anden model. Vi har fået endnu et tilbud, som ser anderledes ud, end det, vi ellers har brugt. Og hvad er jeres væsentligste resultater fra projektet? Jamen altså, udover at borgerne har følt sig rigtig godt behandlet, fordi de er blevet modtaget som ansat med navneskilt og det hele, så har vi fået det ud af det, at vi selvfølgelig har fået flyttet nogle af dem tættere på arbejdsmarkedet. Og vi faktisk også har fokuseret på netop det der med at udvikle frem for at afklare. Så de har, når de har sluttet forløbet, så har de faktisk fået en anbefaling med, om hvad for nogle opgaver de nu har kunne varetage. Som du selv siger, så er det en målgruppe, som har været temmelig langt fra arbejdsmarkedet, dem I har arbejdet med. Hvad havde alternativet været? Jamen alternativet havde været, at vi havde sendt dem ud til en ekstern leverandør, hvor de så havde været sammen med andre i samme situation. De havde ikke følt sig som, de havde følt sig som en del af et tilbud, og ikke en del af at være på arbejdsmarkedet. Og hvad gør I så nu, hvor projektet det er afsluttet? Jamen nu gør vi det, at vi lige er gået i tænkeboks, fordi vi egentlig gerne vil videreføre den her model til andre virksomheder. Modellen som sådan, som den er skruet sammen, kan jo nemt overføres. Det forudsætter bare, at der selvfølgelig er nogle virksomheder, der også er indstillet på at indgå i det her samarbejde. Det er jeg sikker på, der er.